velkommen til de her sidste 2 periscoper, vi har gemt guld til sidst, nemlig vores seje deltagere. Jeg har her Lars Bo Nielsen fra Silkeborg Kommune, og jeg har også et par få spørgsmål med til dig. Og det første spørgsmål handler en lille smule omkring kultur, fordi sådan et projekt her som IT i undervisning og læring, hvilken rolle spiller kultur, måske især skolernes kultur, ifølge din mening som kommunal og erfaring som kommunal konsulent? Altså jeg kan se, at der er meget stor forskel på de 27 skoler, vi har i Silkeborg. Og det tillægger begrebet kultur, altså den kultur, de har på skolen for forandring. Nogle skoler de er vant til at arbejde med forandring, og andre skoler de arbejder ikke så meget med. Og det betyder, at vi har meget svært ved på nogle skoler med at komme igennem med IT. Og når vi snakker om forandring, så er det lige så meget den kultur, de har med at bruge IT. Meget ofte så bruger de bare IT på samme måde, som de vil bruge papir og blyant. Og de har, ja, så kan man sige, at hvis man kun bruger IT, som man bruger papir og blyant, så kan man faktisk lige så godt bruge papir og blyant. Men hvis man bruger ikke de fordele, som ligger i at bruge IT i undervisningen. Og det mener jeg, det er kulturen, man skal ind og ændre på. Og kulturen, det er mange ting på en skole. Det er dels det her med, hvordan man har ressourcepersoner, det er dels med, hvordan ressourcepersoner bliver sat i spil over for kollegaer, og det er dels også, hvordan kollegerne de er parat til at foretage en ændring af deres daglige praksis. I det ser jeg, at det er væsentligt, at skolelederen også er med på banen til at forændre den kultur. Og skolelederen har faktisk meget stor nøglerolle i det her med at give ressourcepersonerne frie hænder til at kan understøtte lærerne i deres daglige praksis. Et andet begreb, som også huserer her i projektet, er jo blandt andet sådan noget som organisatorisk strategi og organisatorisk tænkning i forhold til at opbygge kapacitet. Hvad i forhold til sådan et begreb? Hvordan stiller du dig der? Ja, men med hensyn til det organisatoriske, så tror jeg, det er meget vigtigt, at man arbejder på alle fronter. Som et eksempel kan vi se på, at når vores lærere i Silkeborg de skal på kursus og kompetenceudvikles inden for andre områder, så stiller vi krav til, eller vi har i hvert fald stillet forslag i vores IT-strategi, at vi stiller krav til, at de arbejder på samme måde, som vi vil have eleverne skal arbejde. Altså at de bruger IT-teknologien. Vi har så et problem med de der institutioner, professionshøjskoler, de måske ikke altid er oppe på beatet, og det betyder, at vi ser, at man arbejder ikke på den måde, som man vil have børn skal arbejde i skolen. Og der vil jeg se, at de ikke de fordele, der er på egen krop, eller de føler ikke de fordele på egen krop, som det er ved at bruge IT i undervisningen. Og det ser vi faktisk som en ulempe. Og derfor tror jeg, det er vigtigt, at man rent organisatorisk arbejder på samme felt, som vi gerne vil have børnene til at arbejde med i skolen. Det gælder vores medkonsulenter, det gælder skolechefer, men det gælder også skolelederne. At det kan ikke nytte noget, at de arbejder med forældreteknologi, når det er sådan, at de er sammen. Men de skal også prøve at bruge nye teknologier og bruge dem reelt, ikke bare som et skoleværdi. Nej, det kræver ejerskab. Det kræver stor ejerskab til det gør det. Så derfor mener jeg faktisk, at den organisatoriske udvikling og den organisatoriske rammesætning af det, at man skal indføre en ny teknologi over for lærerne og også over for børnene, så at det er nødvendigt, at man har indtænkt en ret rammefast organisatorisk plan for det. Spændende. Tak for det, Lars. Jeg vil se, om vi kan bruge det.